Filmfestival Kolding. Værsgo. Lørdag den 4. februar blev Filmfestival Kolding afholdt i Nikolaj-biografen. Dette års festival bød på 9 kortfilm fra Lunderskov Efterskole og Asgaard Højskole, og i år var niveauet for de studerende ekstra højt. Hvordan er niveauet i forhold til sidste år? Det er meget højere. Ja, produktionsmæssigt er det højere, vil jeg sige. Det er... Ja, kvaliteten er generelt bedre, og lyden er der lagt meget vægt på, synes jeg. Og der er nogle mere spændende historier. Jeg ved ikke, om de er mere spændende, men der er noget frisk her. Ja. Har du nogensinde dræbt nogen? Ikke før krigen. Jeg har engang kørt den i ordnet. Jeg smaskede lige ind i den. Men den døde ikke med det samme. Den trak stadig vejret. Den kunne bare ikke gå. Ryggen var fuldstændig smadret. Men alligevel prøvede den med alt, hvad den havde i sig, at flygte. Den skreg og blødte ud af munden. Den prøvede og prøvede, men den var så godt som død. Det var den bare for dum til at indse. Jeg har jo set graven, og jeg har lagt mærke til det, alt det der lydeffekt, I har sat ind over. Er det noget, I optager senere, eller er det noget, I optager lige også på stedet der? Regnen, der du hører, det er rigtigt, fordi det startede med at faktisk være et problem for os, men så valgte vi bare at sige, det er egentlig meget fedt. Det gav en god atmosfære, så valgte vi bare at køre med det, men alt andet, det er noget med at sætte ind bagefter. Hvor lang tid tager det for jer for at lave sådan en film, eller spille sådan en film der? Altså, hvor lang tid tog at optage den, eller? Optage og redigering, det hele. Det tog 3 dage at få den optaget, og så tog det, jeg ved ikke, tre uger til efterarbejde, og så tog det, hvad, 2 uger til forarbejdet, vel? Ja. Så godt over en måned. Over en måned. Hvordan føles det, at en måneds arbejde, bare ved at sidde deroppe og kigge på den på 6 minutter? Hvordan var det? Ja, yeah. det lyder jo lidt dumt at sige, at man har brugt lidt over en måned på bare de 6 minutter, men altså ja, jeg synes, som jeg også sagde, altså det, jeg synes, det var helt klart det værd. Hvad for en film er det, I har lavet? Vi har lavet Loyal. Hvorfor har I valgt at lave film Loyal? Det var faktisk Nikolaj, der fik idéen til at starte med, og så begyndte mig og Nikolaj at skrive et manuskript, og så fik vi lov til at lave den af vores filmlærer Morten. Jeg vil gerne lave noget inden for den her socialrealisme, som genren ligesom er i, og så lave et eller andet inden for et miljø, som jeg måske ikke nødvendigvis kendte super meget til, men som jeg synes var rigtig spændende. Og så var der også meget motivation i, at der er nogle af skuddene. Der er nogle af skuddene, som jeg meget specifikt gerne vil lave, og som jeg så tænkte, så er nødt til at inkorporere de her skud i en eller anden form for film. Og det fik vi så bikset sammen til at blive loyal. Hvad glæder jeg mest til her i aften? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg synes, det er super fedt at være her. Mega fedt arrangement. Så bare at stå her lige nu og være blandt de der 9 sidste film, det synes jeg er mega fedt. Så nu ser vi, hvad der sker til prisuddelingen. Filmfestival Kolding fungerer som et springbræt for studerende og aspirerende filmskabere. Og blandt gæsterne var der også repræsentanter fra Jyllands nye filmskole. Hvem er det, jeg står her med her? Jeg hedder Sten Bjerborg, og jeg er repræsentant for Film Jylland Filmskole. Der er en ny filmskole, som vi vil starte for unge filmtalenter i Jylland. Og første hold skulle gerne starte 4. september i år. Jeg har faktisk stået og snakket med nogle de unge, som har været med i dag. Og jeg har nævnt, om de har tænkt sig at prøve at starte på skolen. Og de har faktisk sagt ja, de fleste af dem. Hvordan føles det, når de siger sådan, ja, vi er faktisk gerne interesseret i den filmskole? Det lyder helt fantastisk, fordi at vi går ret beskeden til værks og har bare en målsætning om at starte med 14-15 elever her det første år. Og det er fordi, vi vil simpelthen levere en uddannelse, vi vil være bekendt, hvor vi ved, at eleverne skal få det. Og det tager noget tid at bygge sådan noget op og komme i gang med det. Så hvis der er allerede her så mange, der har sagt det, så er det jo helt vildt fantastisk.
fantastisk, fordi at det er nu, vi skal til at have eleverne til at søge. Vi har en ansøgningsfrist i april, så jeg kan kun opfordre dem til at gå videre. Der er ikke nogen binding på det før en gang i maj, fordi det er også sådan, fordi vi gerne vil lave en professionel filmuddannelse, at når de har sendt ansøgningen, så vender vi tilbage, og så skal der måske laves en optagelsessamtale eller andet, fordi det er, ikke, det er 14-15 elever, og det er nogen, der gerne skulle kunne komme videre på den rigtige måde. Det er helt fantastisk, den her filmfestival. Det er virkelig godt initiativ, som Jonas og holdet har lavet bagved. Jeg kan kun bifalde det og glæder mig over at det, jeg ser, og at det går så godt, og håber, at den vil fortsætte mange år frem og udvikle sig endnu mere. Det har vi brug for. Vi har brug for film i Jylland. Vi har brug for at fremme de talenter, der er, simpelthen. The best film award goes to The Perfect Example. Oh. Prisen for bedste film gik til Det Perfekte Eksempel, som blev modtaget på vegne af sit hold af Nikolaj, som også havde instrueret en af aftens tidligere film, den socialrealistiske Loyal. Nikolaj, ja? Hvordan føles det at vinde bedste film? Det er mega fedt. Jeg er fandme glad for den her. Nu er det mega ærgerligt, at jeg er den eneste fra vores hold, der er her lige nu, fordi det er jo klart, at det er en holdindsats. Så, altså, men det var et virkelig godt hold, og der var stærkt samarbejde, og det hele spillede bare, og så nu får jeg lov til at stå med den her. Det var bare altså, en kæmpe ære i virkeligheden. Så hvad skal der så ske nu? Nu skal jeg tilbage på... Eller ej, jeg tror, vi skal i byen lige om lidt, men ellers så skal jeg tilbage på efterskolen og lave flere film. Så er det bare nu hjemme og party? Ja, fuldstændig. Og bare fejre det? Ja. Men tillykke igen. Ja, tak. Og tak for interviewet. Ja, tak. Yes. Jonas. Yes. Hvordan føles det nu? At være færdig og, ja, og få det hele på plads, få det afviklet. Jamen, det er fedt. Der er også rigtig meget lettelse lige nu, fordi at skabe en filmfestival, selvom den ikke er så stor endnu, så er der rigtig meget arbejde i det, fordi den vi laver hernede, altså Kolding, eller Filmfestival Kolding, den er frivillig. Eller vi laver den på frivillig basis. Der er sindssygt mange ting, som for eksempel den her, der lige er blevet smidt op her i eftermiddag. Så har du den røde løber her, og en masse små praktiske ting, der er kommet på plads her inden for den sidste uge. Jeg sad og testede film og smed lyd ind i går og sådan noget, den der stressfaktor, den bygger sig sådan lidt op lige herop til selvfølgelig. Vi er heller ikke så stort et hold endnu. Nej. Det kan være, at vi får det. Der er rimelig meget lettelse lige nu, men det var fedt, at der stadigvæk var positive tilbagemeldinger fra nogle af de nye folk, som kom. Fordi jeg var jo sådan lidt spændt, og sidste år der fik vi en masse positiv kritik fra dem, der kom. Og der var vi cirka lige så mange, som vi lige har været i aften. Og så jeg var lidt spændt på, hvad de nye, der er kommet, eller som kom i aften, hvad de synes om det. Og heldigvis så synes de, at det har været sjovt nok. Altså, formålet med Filmfestival Kolding er jo, og har hele tiden været fra starten af, at udfylde det her hul, hvor vi laver noget specifikt for de studerende. Studerende kan også sende, der er også noget for studerende på Odense Filmfestival. Men det er så Fyn, og der er ikke rigtig noget her i Syddanmark ellers, eller i trekantsområdet. At det sjove det er, at dem, som kom her, som jeg troede var rigtig erfarne og sådan noget, og som havde nogle gode råd til, hvordan vi kunne gøre den her bedre og sådan noget, de var sådan faktisk imponeret over, hvor langt mere fremme vi var her i biografen. Tak for det, og tusind tak for en rigtig god festival. En fin festival, og lad os håbe, at det fortsætter næste år. Ja, tak for det.